1 skole, 1 rektor og 139 lærere. Det er NGG, det er her, det sker med manér og lidt mere. I dag følger vi en række helt almindelige gymnasielærere og deres ganske almindelige arbejdsdag på skolen. Den første lærer, vi skal stifte bekendtskab med, er kildekritiker og historielærer Lis Bertelsen. Jeg vil jo så gerne, at de kan deres kildekritik. Nå, mine damer og herrer. Kildekritik, hvad er det? Nogle gange må man jo lade det stakkels elever lidt på vej, når det stadig hænger lidt efter 3 års undervisning. Men den bedste måde at gøre det på, det er med ledende spørgsmål. Ja, B. Man skal undersøge, om sin kilde er troværdig. Ja, hvorfor? For at finde ud af, om afsenderen er troværdig. Ja, hvorfor? Så vi kan bruge teksten i en eventuel opgave. Ja, hvorfor? Mens Lis forsøger at hive et svar ud af sine elever med ledende spørgsmål, skynder vi os videre til næste lærer, Jesper Tvilde. Jespers store barndomsdom var at blive optaget på idrætsuddannelsen, men grundet manglende fysisk udholdenhed, måtte Jesper stå ansigt til ansigt med forskellige afvisninger. Vi følger ham i dag i en af hans ganske almindelige samfundsfagslektioner sammen med 3. V. Jeg hedder Jesper Tvilde, og jeg er samfundsfagslærer her på NGG. Ja, men mine timer, de bærer helt sikkert præg af, at jeg er idrætsentusiast. Helt sikkert. Det gør lige mine den tal mere alvorlig, når man sidder til lektion hos mig. Godt. I får lige en kort 6 timers aflæring før til i morgen. Nej. Det kan du ikke. Altså, vi har sidste skoledag i morgen. Den skal afleveres, når jeg siger, den skal afleveres. Jeg er imod princippet udskydelse. Sæt i gang. Fuck nej. Hold nu op. Det er forberedelse til SAT til eksamen. Skal vi så også fremlægge? Nu ikke så negativ. AT for life. Frederik. Det er godt at være ung med de unge. Specielt igennem de her hårde tider, som de gennemgår lige nu. Vi vender tilbage til Jesper og finder ud af, om man nogensinde får 3. V i gang med deres opgave om et kort øjeblik. Efter 2 lange og vellykkede moduler i et helt klasselokale, begiver regionslærer Peter Larsen sig mundt ned mod lærerværelset, hvor noget af en overraskelse venter ham. Tredje V laver ikke nok, og sådan er det. Hej, Karina. Hvad er det, jeg hører? Det skal jeg ikke kunne sige. Det er jo dine ører. Nej, det var ikke så god alligevel. Nej. 3. B skal have flere læselektier, end dem du giver dem for. Nå, nej, jeg synes, den lektie der for var meget fint. Nej, det er da ikke nok. De skal have minimum 20 sider læsning med 15 spørgsmål til hver lektion. Kølle, nu er det jo bare senemorsfag. Tilbage i klassen 3. V er det nu dansklærer Vibe, der forsøger at disponere tiden, så hendes kære elever kan nå at kæmpe sig igennem det stramme program, der ligger forud. Godt, så det er vores program for i dag, så vi har en masse, vi skal nå. Hvor lang tid har vi tilbage? 2 minutter. Ej altså, vi er jo engang nået halvvejs igennem programmet. Ja. Man kan bare finde en vis glæde i 3. V. De elsker bare at beskæftige sig med dansk litteratur, for eksempel. Nå, Hanke, hvad er du i gang med at lave? Går det godt her nu? Jamen, jeg er bare på lektion. Det er super. Godt arbejde. Ja, børsten, så gennemgår vi resten af Jens Weidmann her næste gang. Vi skal ud for skiver, så vi er klar til tirsdag. Det bliver super godt det her, og super godt arbejde. Jeg elsker det. Ja, men hvad med stilene? Sådan er det for det meste af tiden. De elsker bare at komme ud og morre sig i weekenderne. Og det kan jeg også godt forstå. Det var det også den selv, der var. Det er tid til at spole tiden lidt tilbage og nyde fornøjelsen af en del af Jespers dynamiske samfundsfagstimer, hvor man forsøger at sætte eleverne i gang med den uforberedte samfundsfagsopgave. Tvilde, du har altså ikke lagt den op endnu. Nej, ikke. Nå, nej. Du slutter. Jeg nyder virkelig den arbejdsro, der er i 3. V. Det er så fantastisk. Jeg kommer nu i gang med jeres arbejde. I kan være ligeglade med, hvad jeg sidder og laver. Om det er åndfærdigt, at jeg sidder og griner? Nej, det synes jeg ikke. Det er en del af udfordringen i min undervisning. Eleverne skal kunne arbejde under alle mulige forhold,
Hvordan skal de ellers klare sig ud i samfundet? Ja, om Jespers tekniske undervisning vil give pote, og om Lis nogensinde får et endeligt og tilfredsstillende svar ud af en elev, vil vi følge op på næste gang, hvor vi blandt andet også skal møde Mogens Kirkedal i hans lærerige naturgeografitimer. I bliver aldrig til noget, I ikke kommer til norske områder. Og en håbløs Lars Bo Tækker, der skal forsøge at lære matematik fra sig i den engagerede 3. V gymnasieklasse. Lodvær, kan du solve integralet af den her linje? Jeg kan ikke mere, Lars Bo. Lodvær, sum tafelgen! Det er NGG, det er her, det sker, med maner og lidt mere. Vi ses næste gang. Mapping our constellations of the place I know so well. Sifting through the system.